Hej derude, og velkommen til en ny lille vlogvideo. Jeg synes simpelthen, det er super sjovt at lave de her små vlogvideoer. Og de er jo primært til jer, som ikke følger mig ind på min Facebook-side. Det kan være, fordi du ikke har en Facebook-side, eller måske så vidste du bare ikke, at lave en Facebook-side. Eller også så kan du bare, ja, bedre lige se videoer her på YouTube. Jeg er super glad for, at I gider at følge med. Og det her, det er sådan nogle små hyggelige videoer, hvor jeg tager et emne op, og så snakker vi lidt om det. Og I kan komme i jeres kommentarer på, hvad I mener, og hvorfor I gør, som I nu gør med det fiskeri. Og det, vi skal snakke om i dag, det er sådan nogle her svivler. Er det noget, I bruger, og hvad størrelse bruger I dem til? Husk lige at skrive det i forhold til, hvad for en, noget fiskeri I lige dyrker, og hvad I bruger dem til. Og jeg bruger altså altid til de her svivler, fordi jeg synes, det gør bare, at på min forfart nu, jeg bruger, at flatlinen, eller hvad det nu bruger, spinwire og andet, altså det står ikke sådan, at det bliver filtreret fuldstændig sammen. Hvis du for eksempel bare sætter en her connector direkte på en spinner, og så direkte på din flatlinje, så vil du opleve, at det hele det står og snor op, hvis der ikke sidder sådan en svivel på. For eksempel på sådan en her, der vil spinneren jo bare gøre, at din line bliver trådt mere og mere rundt. Og det tror jeg altså ikke er sundt ved linen. Så kan man selvfølgelig købe nogle connector, som har sådan en svivel i enden. Og så er man jo sådan set godt kørende med det. Jeg bruger både de her connector med svivel i enden, når det er på forfang. Og så bruger jeg dem her oppe på den anden ende af forfanger. Og det gør jeg simpelthen, fordi jeg synes bare, at det giver den bedste bevægelsesfrihed til avnen og til wobbleren. Og så er jeg bare helt sikker på, at det ikke vægter sig sammen. Men bruger du også nogle her? Og hvad størrelse bruger du dem? Jeg synes, størrelserne generelt med sådan noget som det her, og også med svivlerne og andet, at det kan altså være mega svært at finde ud af. Fordi nogen, der er det jo højere tal, desto større er de. Nogle andre mærker, der er det jo lavere tal, desto større er de. Og det kan altså være mega besværligt at finde ud af. Lige dem her, jeg bruger det så til gedefisket, de har en brødstyrke på 53,6 kilo, så der er jo længe rigeligt. Så tunge fisk tror jeg ikke, geder tror jeg ikke, jeg fanger hjem. Det ville være noget sindssygt, hvis man gjorde det. Så det gør jeg altså ikke, men de har altså rigeligt stærke og rigeligt krasbørstige til at kunne holde selv de største geder stangen. Så men skriv lige, hvad du, om du bruger det, gør det ikke, eller hvorfor du ikke gør det, eller hvorfor du gør det. Det kunne være sjovt for mig at se, men også for alle andre, som sidder og ser med ud, hvordan man lige griber det andet. Hvordan du laver forfang og alt andet, det har jeg selvfølgelig lavet nogle andre videoer, som ligger her på min YouTube-kanal, som du ellers kan finde. Ellers så vil jeg bare sige tak, fordi du gad at se med. Husk at abonnere på min YouTube-kanal, det vil jeg blive mega glad for. Ellers så ses vi bare i den næste video.